Hvad så, Jorlinge? Oh my god. Tænk, at jeg skulle lave den her video her i år. Altså, 1000 PlayStation 2 titler. Det er crazy, at vi nåede det. Altså, ja, altså det... Jeg lurede lidt, at det var muligt, da jeg sådan kom tættere på. Men jeg må indrømme, jeg har ikke regnet med det, hvis du spurgte mig for et halvt år siden. Altså, det er sådan... Jeg er kommet tættere og tættere på. Jeg har fået en del gode titler, jeg har også fået rigtig mange dårlige titler. Jeg har skrevet alle mine PlayStation-spil ind her. Og det har jeg gjort, fordi at jeg kan godt lide at gøre det manuelt. Jeg er ikke til de der apps der og sådan noget. Det er ikke kun fordi man skal betale for det, det er også bare fordi jeg synes ikke det er super nice system. PlayStation 1-spillene har jeg ikke gjort særlig meget ved. Jeg har faktisk ikke købt rigtig nogen. Jeg tror, der er nogle to, jeg har derinde, jeg ikke har skrevet ind. Det ene, det er Sealed. Så der har jeg bare de der 208. Og der er også nogle okay gode imellem. Jeg har desværre ikke nogen af de rigtig, rigtig gode. Resident Evil og sådan noget. Det er kun sådan decent spil, jeg har af dem. Jeg har nogle få, som jeg er glad for. Og selvfølgelig Tekken og sådan noget. Og Need for Speed og sådan noget. Tomb Raider har jeg alle sammen. Som Clancy-spil, de er heller ikke særlig dyre. Tom & Jerry var også vigtigt for mig. Der er nogle sådan The Smurfs. Og så videre, ikke? Spider-Man har jeg begge to af også. Det var også ekstremt vigtigt for mig. Scooby-Doo vil jeg gerne have. Krogspillene har jeg også. Jeg mangler stadig et Hugo-spil. Det er også lidt irriterende. Jeg skal så også skrive stand på dem, kan jeg godt se. Toy Story. Jeg har alle Disney-spillene. Det ved jeg godt jo. Det har jeg vist. Det var ligesom også det vigtigste af alt. Krog 2. Min første spil nogensinde. Crash Bandicoot-spillene selvfølgelig. Og Spyro-spillene også. Agent 007. Aliens-trilogi kan jeg også se. Så det er sådan... Der er nogle gode spil. Rescue Shot, som jeg også har spillet. Men så kommer vi ned til PlayStation 2-spillene. Og den her video handler om. Der er selvfølgelig et nummer på, men her har jeg simpelthen også decideret skrevet stand på spillene. Og det var rigtig, rigtig vigtigt for mig at have det. Så her kan I sådan se standen på det, og det er... Standen på det er meget varierende. Og det er simpelthen mit eget, sådan, kan man sige, system, jeg har givet. Og så har jeg skrevet en note til, her har jeg skrevet Temu Memory Card i. Og det er simpelthen fordi, jeg købte sådan et, der jeg skulle prøve i starten... med at opskalere med sådan et hacket memory card, eller modded memory card, og der købte jeg et for Temu, og det er derfor, det har jeg puttet deri. Fedtpletter på disk, det er noget, man også kan ordne og sådan noget, italiensk, manual, og så videre, ikke? Altså det... Og der kører det sådan set kronologisk, og det er grund til, at jeg godt kan lide at gøre det manuelt. Det er fordi, jeg kan sætte tingene sammen. For eksempel, Lego-spillene er jo ikke samlet normalt. Og det samme også med Disney. Disney Sing It og sådan noget, det skulle jo være sammen med... Fordi nogle gange er Disney i parentes som High School Musical, så skulle det være under H, ikke? Og det ville være mega forvirrende, så der synes jeg, det er nice at kunne... Her skrive Disney Pixar først, og så Disney. Og så dem, der er i parentes, det er så dem, hvor det ikke er Disney officielt på, men det er Disney, der ligesom står bagved. Og dem ved jeg også, jeg har alle sammen. Jeg har alle... Se igen, Super Dragon Ball, så skulle jeg putte det, hvis jeg scannede den, så ville den sige, der var noget Super Dragon Ball. Men jeg har det selvfølgelig så super, det er parentes, det vil sige, det tæller ikke, og nej, det passer. Så, og dem har jeg også alle sammen af. Dem har jeg faktisk 2 af, er det dyre det her, dem har jeg 2 af. Everblue, også nogle jeg er rigtig glad for, at jeg har fået. Det er det bedste dykkerspil. Egetøj, dem kan I også se, dem har jeg også en del af, også mere end man nok burde have. FIFA, dem har jeg alle sammen af. Jeg har 3 af dem her, og 2 af dem her. Og det lyder åndssvagt, og det er det også. Den der mangler så uden manual, det skriver jeg også, at det er platinum og sådan noget. Men det er bare, jeg har aldrig rigtig vist det her, og jeg kan ikke lige sådan på stående fod sige, hvad der sådan er meget værre, og hvad der ikke er. Altså for eksempel det her, det har jeg givet 10 kroner for, Gogory Horror Show, og det købte jeg i starten. Og jeg anede ikke en skid om værdier på spil og det noget, men jeg var gudskelov så smart, at jeg slog det op, og der kunne jeg se, okay, det var noget værd. Der købte jeg en del spil. Det var, jeg skulle højst sandsynligt købe mere, men dengang ville jeg kun købe det, som jeg ville have. Det jeg har ikke fået skrevet, det har jeg husket, det har jeg glemt standen på. Guitar Hero, der burde jeg også kun mangle snart det der Van Halen-spil der. Harry Potter'ne har jeg alle sammen af. Hot Wheels mangler stadig en del af. Hugo, dem har jeg også alle sammen af til 2'eren. Jack selvfølgelig. Altså lige det her Jack X, og det er dårlig stand 3, det er ikke så godt, og uden manual. Jeg har det til trilogien til 3'eren, så det er ikke så vigtigt. Ja, jeg vil godt have det der Kirsten 3. Og Lego, se igen her, Lego, for det hedder ikke Lego Dream Racer, det hedder Dream Racer, så skulle jeg under D. Lego Football Mania hedder det ikke, men også Lego her med
Binocli og så videre. Eller Bionicli, eller er så dårligt at sige det, og Heroes og Lego Indiana Jones. Det er så Lego, ikke? Extreme Island Stunts. Og så videre, og så videre, og så videre. Jeg vil bare hurtigt sådan vise... Ja, altså... Men der er rigtig, rigtig mange spil. Og I kan se, jeg har købt rigtig mange af dem her, hvis jeg kunne få fat i dem. Dem synes jeg også er sjove. Jeg har desværre kun det sidste Naruto uden manual, det her. Har ikke stødt på det. Så, ja. Men der er nogle gode spil, og I kigger selvfølgelig bare med. Jeg skal nok en dag gå i dybden. Desværre har jeg kun 12'eren som den højeste af det her. Det vil jeg godt have, selvfølgelig 13'eren og 14'eren. 14'eren er det sidste officielle PlayStation 2-spil. Så selvfølgelig er jeg interesseret i det. Det er ikke lige til at skaffe. Ja, Scooby-Doo. Spookswarm, dem har jeg 2 af jer. Ja. SingStar, det blev min nye niche. Altså dem har jeg nok flere end standard folk har. Ja, det har jeg. Jeg har mange mand. Og der skal man lige tænke på, der har jeg jo så taget 2 af dem væk, nogle af dem væk. Dem der er til Disney, de tæller også med. Der er omkring 70. Og jeg har omkring næsten 40 snart, fordi jeg har alle de svenske. Det sværeste svenske at få det her. Der står også svensk exclusive. Det er kendt. Den her, det er så tysk sætte. Hottest, det var, jeg mener, den var australsk eller tysk. Men Solekunster, Dutch Rock Pop 1 og 2. Bollywood var mig også en lidt sjov titel med det. Jeg har også Silent Hill-spillene, by the way. Det er godt nok uden manual, men jeg har givet en 10'er for det. For den lå sammen med filmene. Jeg er ikke den store gyser-mand. Altså, jeg kommer ikke til at give tusindvis af kroner for gyserspil, desværre. Så den her var jeg meget interesseret i. Den er 2,5 forfærdelig stand. Den var ret svær at få fat i, norsk på norsk. Men den, den er blevet sendt hen. Det kommer jeg til i slutningen af videoen, skal jeg lige sige noget. Ja, den her er sealed Russian hits, der er nemlig også kun en. Svensk hits. Sumi, hvad var det for en, der var sindssygt svær at få? Var det den der? Jeg tror, det var den der var sindssygt svær at få fat i. Jeg spurgte decideret ham, jeg købte det der Russian hits af, om han ikke kunne skaffe mig det her, fordi der var en fra Finland inde på Vinted. Og det var han så sød at gøre. Fordi jeg havde svært ved at få det. The Doom er også... Dome, ikke Doom. The Dome. Så jeg har en del. Her, den har jeg lige fået fat i. Den der. Det er ikke et sjældent spil, men jeg troede bare kun, der var de andre 3. Det er sådan... Sony-spillene har jeg alle sammen... Sony-spillene, der har jeg virkelig noget lort. Altså, det burde jeg virkelig skifte ud. Hvis jeg finder Sony-spillene og sådan noget billigt, så køber jeg dem, fordi 2 og 2,5. Der er sikkert meget af det, der ikke virker. Zero Gravity er heller ikke særlig god stand. De er virkelig skrald. Spider-Man, det har jeg også 2'eren. Den her, den er også sendt afsted, ja. Jo, jeg har sendt noget af det afsted, så vidt jeg husker. Jeg ser engang. Om der er mere. Ja, altså det er jo... Tag-spillene har jeg også alle sammen med. Taken selvfølgelig, det er heller ikke noget sådan vildt. Lord of the Rings har jeg også, og der var det der Argon's Quest, det var irriterende. Jeg har så fået 5 af 5, det købte jeg faktisk på DK Retro. Simpsons-spillene. Ja, Hit and Run Road Rage, det var fandme svært at få fat i. Det har jeg fået gratis, fordi at, det var beskrevet, at den var i god stand, men så var hun så sød at give det gratis, fordi det var ikke god stand. Simpsons-spillene, eller Tiger Woods, der mangler kun 1'eren, så det er også, det kigger jeg også efter. Så I kan se, jeg køber alt. Altså også når jeg køber engelske, eller tysk og alt muligt SingStar og sådan noget, og alt det her. Det er sådan, at så går du væk fra at være ud over den normale sammen. Det her, det er et meget, meget specielt spil. Det er et australsk spil. Godt nok Platinum, men det er ikke et spil, du finder i Europa. Det er ikke særlig meget værd værdimæssigt, fordi det ikke er et særlig godt spil, men det er bare en... jeg skal faktisk også have skrevet, at det er en australsk exclusive. Jeg har også en irsk, hvor det også er et irsk fag. Der er 3 irske spil. Jeg vil lige vise den også. Den hedder Gaelic, tror jeg det var. Jeg kunne have købt nogle flere, men det gad jeg ikke, fordi han var dyr. Så jeg købte den her anden. Den fandt jeg inde på Vinted. Irsk exclusive, ja. Der er også et irsk flag på. Sådan noget, det synes jeg er fedt. Altså, jeg kan rigtig godt lide sjældne spil og sådan noget. Også selvom de spil, der ikke ligner, de er noget, men de er noget. Det er det samme også med White Rain Racer. Jeg har også alle de her, by the way. Det her, det er klart det dyreste, og det er så også det, den jeg er mest nervøs for. Den har jeg også sendt afsted. Og det er den, jeg har givet 700 for. Den har jeg betalt for, fordi jeg var bare helt opsat på at skulle have det. Jeg er også glad for, at jeg har dem alle sammen. Det er ikke det. Det er super fedt. Ja, vi var ved Simpsons. Toga. Ja, de her, dem skulle jeg også bare have alle sammen af. Det er heller ikke noget sådan vanvittigt.
Thai, så mangler vi træerne. For jeg nok ikke. Jeg har også, det vi så gået forbi Clockwork og Castlevania, dem har jeg også fået sådan til en fornuftig pris. Manhunt 1'eren, jeg mangler 2'eren, den er pisse dyr. White Rain Racer, der er givet 30 kroner for, eller 25 på et krammermarked. Og jeg kom ikke så, hvor det løb ind og sådan noget, og det åbnede, så det undrer mig, at folk ikke kan det. Det er ikke fordi, det er noget, altså det steg rigtig meget, og så er det så faldet igen. Men det er selvfølgelig mere værd end 25 kroner, 100%, og det holder der også værdien på. Det er alt for billigt. Ja, jeg har også nogle nye spil på vej, men I kan se, det jeg vil vise, det var, vi er officielt over 1000 titler. Jeg har officielt 1000 PlayStation 2 titler lige nu her, hvor jeg bor. Faktisk flere, fordi jeg har, nogle af dem har jeg flere af. Jeg mangler også et X-Men, det er også et, jeg holder øje med. Det første, der er released. Jeg har fået det der ret billigt. Det var også et, jeg var rigtig glad for, jeg fik fra Nesbos. Det hedder Wolverine's Revenge. Var det det, der er mest værd? Jeg kan ikke huske det. Eller om det er Legend Rise of Apocalypse. Det er en af de to, der er lidt værd. Jeg mangler også Yu-Gi-Oh! Og ja, jeg har dem begge to uden manual. Og jeg er ikke den store Yu-Gi-Oh! Samler. Jeg troede, jeg havde en af de to Digimon-spil, der er Digimon 4, fordi jeg har alle til PlayStation 1. Men det havde jeg ikke, så den har jeg så købt af DK Retro også. Og lad mig bare sige med det samme, at DK Retro har været super nice. Det er sådan en lille teaser. De har været så søde at tage gratis 30 spil ind, og så sliber jeg dem. Nu har jeg så også købt en masse af dem, fordi nu får jeg så tilbage. Og så videre. Jeg tager det i næste video, når jeg får dem. For jeg tror ikke, jeg når at optage noget mere gameplay. Jeg har lidt travlt der nu her. Det er også ved at være op til jul. Jeg prioriterer også mest tiden. Jeg har kun skrevet, jeg skal have skrevet spillene ind. Altså træerne, der vil jeg sige, jeg samler ikke sådan synderligt meget. Jeg giver den 5'er for langt i de fleste af de spil her. Jeg synes, det er sjovt at have de der special edition, der er der meget, at jeg ikke har skrevet. Men det er det eneste. Altså, det er det eneste, jeg går op i. Jeg Phineas and Ferb synes jeg var meget sjovt at have, fordi det har jeg set. Det var noget af det sidste Disney, jeg så. Og det er jeg givet en 5'er for i genbrug i perfekt stand, by the way. Gold Edition. Altså sådan noget, det synes jeg er sjovt at have. Også det her, det Trilogy. Jeg givet vitterligt 5 kroner for det i Plusbutikken. 5 kroner for Sly Cooper The Trilogy. Jeg har den allerede digitalt, det havde min far nemlig. Men jeg vil da gerne have den fysisk også, så selvfølgelig sælger jeg ikke den. Og så videre, og så videre. Mange af de her har jeg ikke skrevet som... Jo, her der er så skrevet CE, altså Collector's Edition. Jeg kan godt lide, at når det er sådan... 4'eren, det er mest min fars spil, dem jeg har gemt. Jeg kan se, jeg har kun på 29. Så har vi Wii. Wii er vi også begyndt at sammenrette mig på. Men igen, der er det sådan... Alt det, som PlayStation 2 har, det gider jeg ikke at købe til Wii, og det er Celica også helt indstillet på. Hun gider også kun helst at have exclusive. For eksempel Kokoto her, som også er til PlayStation 2. Dem har jeg kun 2 af til 2'eren. De er lidt svære at få til 2'eren. Men dem, de er også sjove at gå efter, fordi de er anderledes. Det er ikke de samme spil. Mario Party har vi fået. Det fik vi også ude på loppemarkedet. Dyrt. Det er bare roligt. Jeg har ikke... sådan skal man sige, fået noget billigt Wii, vil jeg sige. Jeg har fået nogle lidt sjældne titler, der er også flere, jeg ikke har fået skrevet endnu. Og sjældne, der mener jeg nogen, som ikke er så nogen, man ser tit. For eksempel den her. Den er ret nice. Den er godt nok givet 100 kroner for. Big Box Edition med fiskestang. Spillet er 5 ud 5. Og det er sådan en stor box, med, hvor der er fiskestang og sådan noget i, og original box og det hele. Det synes jeg er sjovt at have sådan noget. Det der, det er Celicas spil. Original. Det er nok også nogle meget nice titler. Dem her har jeg også fået billigt. Legend of Zelda. Der er også en, der er de her, det Wii Music, der er sådan en musikbox, der er også ret nice. Wii U har vi ikke så meget af. Vi har købt lidt. Men så begynder vi også at komme væk fra retroen, hvis du spørger mig. Og så det her Nintendo Switch, det var et, vi købte i Kirbo. Og jeg mener, vi stadig gav sådan 75 eller nogen for det. Men det var lige sådan i starten der, vi skulle have alt med Mario. Men vi har det et eller andet sted. Det er jeg faktisk usikker på, hvad hen, men det er her. Så med tiden, så skal jeg have skrevet alt ind. Og det, I skal huske på, når jeg får nye spil, det er jo fint nok, hvis jeg får noget hernede. Alle mine spil står i systemer. Kronologisk rækkefølge i kasser. Det er sådan, jeg har sat det op. Jeg har 10 gange... der kan være 5... Der kan være 60... 67... Der kan være 74. Så det, hvis du ganger 10 med 74, så er det 740. Det er 10 kasser, hvor jeg 5 på hver. Så har jeg den der skuff, hvor jeg har en PlayStation 2 et spil, og så PlayStation 2 spil, så vi er omkring 850. Så jeg har stadig plads til omkring 1200-1300 som det system, jeg har nu, bare herinde. Ja, det er bare for at sige, at det er sådan set, og ja, jeg brænder afsted for at samle PlayStation 2 spil. Men ja, Star Wars spillene, det er så det sidste, jeg også har fået, der kan I også se, hvor mange der er. Der er så også Lego Star Wars spillene. Det sværeste at skaffe det her, det er det, der er mest værd.
også bedst spil med, som folk ikke sådan rigtig kender. Det var også derfor, jeg sagde til, at jeg skulle købe det næste boss. Det blev ikke solgt. Det undrer mig lidt, at folk de nogle gange undrer mig, at tingene ikke bliver solgt. Det er nogle mærkelige ting. Altså nu har jeg også snakket med forhandler, ikke? Toys and Loot snakker jeg med, og han også siger, så kører de bare et spil, og det er bare sådan noget Medal of Honor eller andet. Altså sådan, what? Ja, de betaler mere for licensen end for spillet. Og det forstår jeg heller ikke. Altså det må være folk, der virkelig har et eller andet nostalgisk. De skal bare kun have det ene spil. Og jeg ved godt, de forstår heller ikke mig, at jeg samler. Altså det er jo også mærkeligt. Det er jeg helt med på. Ja. Havde jeg ikke også Super Monkey? Ja, det der har jeg også et af. Super Truck, Super Monkey Ball Adventure, lidt nej på. Innocent Edition, ikke? Havde jeg ikke... jeg troede, jeg havde en mere af dem, men det kan godt være, at jeg ikke fik det købt med. Så kan det være, at jeg får det af den order. Det jeg vil vise, at det mest sjældne af de her, det er det, der hedder... Hvis jeg kan finde det, mand. Bounty Hunter, nej, det er også nice. Men det er ikke det. Det har jeg overhovedet fået skrevet det ind. Hvis jeg ikke har skrevet det ind, så... Battlefront Bounty Hunter, episode 3, Jedi Starfighter. Jeg skulle da ikke få skrevet det ind, mand. Nej, jeg har ikke fået skrevet det ind. Men jeg har det. Det er Star Wars Racer Revenge. OBQR. Ja, det skal være her, lol. Jeg har ikke fået skrevet det ind. Nå, men så har jeg et spil mere. Men det er så blevet sendt afsted. Og det kan vi så godt tage nu. Det der sker, det er, at jeg får sendt mit spil hen til DK Retro. De har lavet en fejl, fordi det gik lidt stærkt. Og det, altså, der er ikke noget emne i det kan jeg godt se. Jeg har før snakket om det, at der var også en gang, jeg købte i starten, hvor de ikke havde en sleeping maskine. Og der var det sådan noget med, at så kunne jeg få det ordnet gratis senere. Men jeg var også helt sådan, det gider jeg ikke, fordi hvis jeg skal betale, du ved, 50 kroner frem og tilbage, altså det er jo så 100 kroner, ikke? Altså så får jeg ikke noget ud af det på den måde. Men nu har han så været så fed det der, og så der kommer helt sikkert en god reklame for det. Men jeg er sgu noget nervøs. Ikke for ham, men mere for Send. Jeg har virkelig prøvet at pakke en kasse ind, som jeg aldrig har pakket ind før. Altså virkelig, fordi jeg har sendt nogle af mine virkelig dyre titler. Et andet spil, som jeg har, som også er på price chart, er meget dyrt. Jeg har ikke givet en skid for det. Jeg har også det der Garfield, by the way. Og det var faktisk det, som Toys and Loot sagde. Det er det, de har solgt til den bedste pris. Jeg tror, det var sådan... ja, lad os bare sige år 1000. Jeg kan godt huske prisen, men jeg har ingen grund til at spoil det. Men det her, jeg købte for 10 kroner for selv. Hvad det hedder? Det sidste der. Jeg var selvfølgelig meget interesseret i det, men jeg vil aldrig i mit liv give den pris for det. Fordi så godt er det heller ikke Garfield her. Saving alene, ja. Jeg har det i 4. Det har jeg ikke sendt med. Fordi at jeg er egentlig godt tilfreds med det. Det er meget overfladet, så der er på. Så det gider jeg ikke. Men det jeg skulle vise jer, det var... det er også under D faktisk. Det er Dragon Sisters. Det her. 2,5. Det er altså ikke godt. Men jeg har ikke givet en skid for det. Så derfor så, hvis det går galt, så skal jeg selvfølgelig have noget erstatning af postvæsenet. Men jeg har ikke tabt noget på det. Altså, det er kun det der Ninja Turtles. Det har jeg tabt rigtig meget på. Men det er også værdien, jeg har givet for det. Altså, det er ikke fordi, jeg har overpriced noget. Det har jeg faktisk. Jeg kan huske, at jeg købte Disneys Golf. Det der Golf, et eller andet her. I 4 kan jeg se. Det købte gav 100 kroner fra. Det var en total åndssvag pris. Det var fordi, jeg stod med det i hånden, der var oppe i Set Game. Og Set Game har jeg ikke købt af i siden. Jeg har ikke noget mod dem. Jeg synes bare, at de er meget dyre. det er sådan set basically det. Og de har ikke så mange tilbud. Så det er grunden til, at jeg ikke køber dem. Det er simpelthen derfor. Og så har vi med C. Lad os lige slutte af med. Jeg købte det købte jeg faktisk også der købte i Irland. Købte nemlig i Irland. Der købte jeg også det. Det var også lidt en sjov titel. Jeg kan godt lide de der titler, du ikke ser. Der var også noget med noget politi. Jeg har også købt her for ikke så lang tid siden. Et tysk titel. Det der var heller ikke en, du ser så tit. Hvad var det, jeg skulle vise? Det er CA. Call of Duty-spillene har jeg selvfølgelig også. De er heller ikke så dyre. Ja, det må være her. Castlevania. Det er den dyre, jeg har. Jeg har givet 400 for det. Nej, det har jeg ikke. Jeg fik sgu rabat på... Jeg købte for 700, der fik rabat på det hele. By the way, i morgen skal jeg muligvis ud og hente et Resident Evil-spil. I morgen, nu siger jeg, mens jeg optager. Og det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Det er virkelig, virkelig nice. Jeg har 2 Resident Evil-spil, og det er et af de lidt dyrere igen, som jeg får til en god pris. Og så er der også en special edition af sådan en box, og så er der et andet spil, som også er ret sjovt. Han har sådan sat en hel masse forskellige spil til 3 forskellige priser, og så har jeg så plukket dem, der er mest værd. Dem, der giver mest mening for mig at købe. Og det er en, der bor ikke så langt væk. Så de giver god mening, også når jeg kan stå med dem i hånden. Så kan jeg også forhandle det ned, hvis jeg ikke er tilfreds. Alle Bradspillene har jeg også, det var også vigtigt for mig.
Barbie, der tror jeg stadig mangler nogen desværre. Avatar tror jeg også. Asterix, de er virkelig dårligt stand, men vi har jo spillet Army Man, der mangler jeg også. Det har også et, der købt... Area 51. Det er heller ikke noget dyrt, men det er igen, det er meget nice. Men jeg har det der, og så har jeg så også den anden, der hedder DCL. Det var den, jeg ville slutte af med at vise. Det er der. Clock Tower. Den har jeg lige set inde på en aktion. Den er allerede på 400-500. Jeg fik Clock Tower, jeg fik Dragon Sisters, jeg fik Manhunt, jeg fik Resident Evil 3, og så videre for 500 kroner. Ja, så det var flere spil. Jeg tror, jeg fik sådan 20 spil, jeg plukkede ud. Og muligvis kan jeg lave en handel med dem igen, og jeg håber, de har Manhunt 2. Og ja, det er nogen, der ikke har forstand på spil, og det er ikke nogen, I kan se online, så det er ikke nogen, I kan prøve at gå ind og tage fra mig. Hvad har sagt, altså byde eller noget. Det er en privat, som der bare har skrevet til mig, fordi jeg har søgt spil engang. Og vi holder stadig kontakten, og muligvis finder de noget mere frem. Så der er ikke noget sikkert i det. Og det er dem, der har fået lov til at sætte prisen. Det er ikke mig, der prøver at scam prisen. Altså, men jeg vidste faktisk ikke, Dragon Sisters var noget værd, før jeg ligesom stod det op og videre til. Men det var så også et dårligt stand. Så det vil jeg sige, jeg har også, ja, det der fik jeg også spillet Red Card. Det er også sådan lidt, og Real Madrid, de er altså også, hold øje med de der, hvis vi finder dem der, så køb dem. De er ikke noget værd, men de er lidt mere nicheagtige, de der fodboldlandsholdsnavne ting der, eller fodboldklubbers navn. Det der har jeg også betalt overpris for. Jeg kan huske de fleste spil, hvor jeg købte dem og så videre, det kan I sikkert også. Ja, Silent Hill, det var 10 kroner, det er også bedre sted, det er fordi det er... et af mine andre dyre spil, det har jeg så givet 1000 for, det er det der Mana, det hedder Mana. Hvis du lærer med det. Mana... Og det der også, jeg skal købe i morgen, muligvis, i box, altså Special Box Edition, det vil jeg gerne have. Det er selvfølgelig, hvad det er. Altså, jeg kan jo ikke lade være. Det er det samme spil, men så er der noget ekstra med, og så er det en box. Men det der. Special Edition, det er virkelig dyrt. Og det er rigtig god forstand, så det er derfor, jeg købte det. Der hjulede jeg lidt, og det var igen, fordi at jeg havde penge. Det der har heller ikke fået skrevet i stand, det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke har. Men det gør ikke noget, fordi at det er også blevet sendt med. Det er også det, jeg har fået her for nylig. Jeg vil godt have begge de to. Så det er også det der også, jeg har fået for nylig. Det er sådan med at lukke hullerne, ikke? Men Mana, og så GTA, det der Trilogy. Alle uden kort, men kortene kan man tage i. Så derfor så holder jeg øje. Og det sjove er her, ikke? Altså, jeg har den der. Den har jeg. Ja, der står godt nok, jeg har den der, men jeg skal faktisk have tilføjet. Men har en... Så kan vi gøre sådan her. Skal I også se, hvordan vi gør det? Seal. Kan vi ikke gøre sådan her? Og så kan vi gøre sådan her. Jeg købte nemlig en Seal lane, og det er selvfølgelig 5 ud af 5 for din Seal. Det tror jeg godt, det giver mening. Ja, så uden annual 4, så det er den, jeg har. Og der er det igen spørgsmål, skal jeg åbne den? Jeg gav 100 kroner for det, det købte jeg også sammen med det der Manhunt, og jeg fik nemlig noget rabat. Jeg har ikke tænkt mig at åbne den, fordi de er pisse meget værd. Især for de der, og de bliver kun mere værd. Altså, og det er ikke fordi, jeg tænker penge, jeg er ligeglad med penge. Jeg kan bare ikke lide at åbne sådan noget, altså. Jeg er ligeglad, når det er FIFA og sådan noget. Altså, jeg har også lige købt et spil, Seal, det er et eller andet sportsspil. Jeg fik jo også... Men jeg beholder det, og så vil jeg holde øje med det. Altså, det er den eneste, jeg mangler med manual. Men der er kort i. Men det har jeg også den Seal. Jeg har alle de andre, og så har jeg så den der Trilogy, alle uden kort. Men dem kan man også tilføje korten til. Du kan bare ikke diskne. Kan du ikke lave om, og så videre. Manual og sådan noget. Men kortene kan du godt. Det er de samme. Og det købte jeg alt for billigt. Også 100 kroner. Og det er også åndssigt meget værd for samlere. De elsker det i Polen især. De er helt vilde med GTA. Jeg har selv solgt et GTA Vice City, jeg har givet 5 kroner for Seal, det solgte jeg på 2 minutter for 200 kroner. Altså jeg var sådan, det er fint for mig, jeg er ligeglad. Det var så også i starten. Jeg vil sige, Vinted er blevet ekstremt skrald at sælge og købe på. Jeg er gået mere hen til Trandera. I starten brugte jeg meget Vinted, men det er bare blevet en dårlig side. Altså det er et shoutout til Trandera og kæmpe boomer til Vinted. Jeg har også lige haft en dårlig oplevelse, hvor jeg købte spil, og hvor sælgeren i gåseøjne uvidende har løjet om det. Altså det er sådan et billede, hvor man ikke kan se ridserne. Og så får jeg det, og så er det meget mere ridset. Det gør jeg opmærksom på. Og jeg tager også nogle bedre billeder. Og det forholder de så slet ikke til.
Og så ender det så med, at jeg tager det til Vinted, og de er fuldstændig glade, fordi at sælgerne har et tilbud, jeg kan sende det tilbage. På min regning, jeg har givet 25 kroner for spillet, så jeg kommer ikke til at få noget af det. Jeg har allerede betalt forsendelse en gang, og så skal jeg betale forsendelse tilbage. Og jeg synes ikke, det er fair, når det er sælgeren, der ligesom har lavet fejlen. Og jeg ligesom sagde, jeg vil ikke have nogen spil med dybe ridser i, og der er 2 dybe ridser i. Det er resort, så det, man kan sige, jeg købte det billigt. Der er en enkelt dyb ridser i, de andre er egentlig okay. Men stadig, jeg synes, det var princippet i det. Jeg tilbød der, kan vi ikke bare sige 5 eller 10 kroner. Det er igen princippet i det. Men Vinted vil ikke hjælpe mig. Hvor Trandera, de har hjulpet mig hver gang. Så jeg 100% Trandera meget bedre end Vinted. Vinted, det er lort. Altså sådan helt seriøst. Det der køberbeskyttelse, det er falsk trykket. Og det ironiske er, på Trandera, der kan du vælge ikke at bruge det. Der kan du vælge at tage det fra. På Vinted, der skal du have det. Hvis jeg kunne tage det fra på Vinted, så ville jeg gøre det, mand. Fordi det er bare penge ud af lommen. Altså sådan helt seriøst. Så det var en lille rain på Vinted. Hold øje med den næste video, der kommer. Og så selvfølgelig skal vi nok få spillet. Jeg skal altså fat i Celica, vi skal optage her. Så tager vi altså 2 eller 3 gange, det der gode spil der. Hvad hedder det? Brave Spirit, hvad fanden det hedder. Ja, altså ham der, fidusen der. Og der skal vi så, der skal vi gennemføre det, og så må vi så backtrack i det og sådan noget. Det bliver nok sådan, vi gør. Men vi skal have det hele i det i hvert fald. Så det håber jeg også, vi vil følge med på. Det er ikke særlig populært, men nu er vi gået i gang med det, og nu vil jeg ikke komme væk fra det, for så ved jeg, at vi kommer aldrig tilbage med det. Det er et rigtig tungt spil. Så det skal vi også have gennemført. Og så har jeg lovet en trofast liker og kommentar, hvis du ser med til nu, så er jeg meget bæret. Så spiller vi Rayman Revolution, som jeg også lige kan afsløre lige til aller sidst, at det sjove er, at det var et af de første, hvis ikke det første PlayStation 2-spil, min far gav mig. Altså det første PlayStation 1-spil, han gav mig, fordi han gik jo hen til 2'eren, og så fik jeg vist nok 1'eren. Det første PlayStation 1-spil, jeg fik, det var Rescue Shot, så det var også derfor, det skulle jeg bare have. Har jeg 2 af det? Eller har jeg kun 1? Ej, jeg har vist kun 1 af dem. Ja, det tror jeg. Men det virker, vi har jo spillet det. Det har jeg også betalt prisen, var ved at sige. Men det var meget vigtigt for mig at få, fordi det kan jeg huske. Og det samme også, jeg vil godt huske, han har givet mig det der Lego Extreme Island. Så det er jeg også rigtig glad for. Men han har også givet mig Rayman Revolution, og det var mens jeg boede hos min plejefamilie. Jeg boede plejefamilie, og så det var inden jeg blev 9 år. Og PlayStation 2 kom, da jeg var 5 år, eller 6 år. 6 år. Så det har været, måske der har været 7 eller 8 til min fødselsdag. Måske 9, men jeg mener det var der omkring. Jeg kan huske, han gav mig det. Og jeg kan huske, at jeg var pisse dårlig til det. Så jeg er lidt spændt på, hvordan det bliver at spille igennem det. Fordi det er sådan et meget specielt spil. Men jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at prøve det. Det gør jeg for hans skyld. Så jeg ved godt, jeg har sagt det andet der. Men vi kommer ikke til at spille Charlie Angels lige nu. Det gider jeg ikke. Så det bliver det. Fordi at jeg vil hellere følge en trofast som. Det synes jeg vægter vi højere. Og så har jeg også selv nogle projekter. Men sammen med Celica, så skal vi i gang med Rayman Revolution. Hun vil gerne se dem. Og vi skal også spille alle de andre Rayman-spil. Det er også et af mine mål, fordi de er for freaking nice. Og det var nemlig, fordi jeg havde taget Rayman M. Han var meget interesseret i det, fordi det var også et nostalgisk spil. Og det er jo gennemført som den første på dansk YouTube. Så gå ind og tjek det ud, guys. Jeg er faktisk stolt af det. Jeg har siddet og set det hele. Det var det eneste, by the way, det er det eneste gameplay, jeg nogensinde har optaget på en OSSC, Open Scanning Source Converter. Det siger det også i videoen. Den første video. For det var jo helt hype over, at jeg havde sådan en og sådan noget. Men det kører jeg ikke med. Men jeg leverer den tilbage, fordi det flikker. Det er noget, der hedder Bob deinstallation. Det er meget kompliceret. Men det er basically det er bare, at en OSSC er super nice til PlayStation 1-spil, men ikke særlig god til særlig mange PlayStation 2-spil. Altså, Gran Turismo, det stod sådan og flikkede. Og det samme også med Asterix Obelix. Så jeg fik gudskelov leveret den tilbage. Han tog imod den. Det var virkelig også en sej kamp. Så købte jeg en DBS-konverter, tror jeg de hedder. DBC eller DBS-konverter. Det var sådan noget for alle Express. Så en anden sagde, jeg skulle prøve lort. Og det var næsten umuligt for mig at få den taget retur. Og jeg måtte betale 500 kroner for at få sendt den tilbage til Kina. Jeg fik gudskelov pengene returneret. Men det var en kamp. Så det anbefaler jeg slet ikke. Og så var det så, jeg købte en retro-ting, inden priserne stiger. Og med den bedste opskalering, component stick. Og det koster omkring 3.000. Lige under 3.000 med fragter og told og alt det der skidt og lort. Det er nok dyrere nu. Det er det helt sikkert. Efter Trump han er kommet i spil, så er der jo sted med ting for USA. Så du kan kun købe den i USA. Du kan købe en OSSC Pro. Den er bedre.
Problemet er bare for sådan en noob som mig, med OSSC. For det første synes jeg ikke, de er nice, de er sådan åbne og sådan noget, de bliver også støvet ind i. For det andet, det ved jeg ikke, det er bare mig, men for det andet, så kræver det meget mere, at du finpudsning af indstillinger. Det kræver virkelig, at du nørder dig ind i det, og det er svært at få hjælp, hvor en OSS, eller en retro-ting, det er meget noob-friendly. Du skal vitterligt bare... man skulle hente nogle drivers, jeg kunne sikkert også opdatere den, men det skulle jeg gøre, og jeg skulle også lige finde ud af indstillingerne. Men jeg vil helst ikke pille ved det nu, fordi jeg synes, det ser virkelig lækkert ud. Og jeg vil gerne bare sprøjte en masse fantastisk let's play til jer. Og jeg ved godt, jeg har kørt meget PC let's play, men det er fordi, jeg lige fik et flip med det. Jeg lover, at vi skal nok køre meget PlayStation. Og vi skal også spille PlayStation 1. PlayStation 1 og 2 og Wii, det er ligesom de 3 guldkorn på kanalen, og så PC indimellem. I må have en rigtig god dag. Tusind tak. Jeg ved ikke, hvornår videoen kommer ud, fordi nu det tager noget tid at redigere. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Hej.